Stauning Whisky, velkommen. Vi skal ind i produktionslinjen nu og snakke med bygherren om, hvordan det er at være byg, og lige snakke lidt om arkitekturen, og selvfølgelig også lidt whisky. Goddag, Lasse. Goddag. Velkommen til. Jo, tak. Stauning Whisky. Ja. I er jo flere, der startede det her. hvordan startede Stauning Whisky? Jamen, det er rigtigt. Stauning Whisky er startet af 9 venner, familiemedlemmer, med en nysgerrighed omkring, hvorfor laver den ikke whisky i Danmark. Og så startede vi op hen i min fars gamle slagterhus, 3 km den vej, og så hen her, hvor vi står nu, som nu er butik, men produktion her. Men i dag, der er whiskyproduktion over i vores nye flotte bygninger, som er herovre ved siden af. Og det er det, Loop Arkitekter har tegnet? Det er det, som Loop Arkitekter har tegnet, som efter det, vi gerne vil have. Ja. Skal vi gå over og kigge på det derovre? Lad os gøre det. Ja. Hvordan er de her byggerier egentlig lavet? Altså hallerne hernede af. Det er jo en produktionslinje, jeg har lavet. Det er jo en produktionslinje, men selve byggeriet er jo egentlig et ret simpelt byggeri. Ja. Fordi det er bare, som man kan se, det er stålspær, og så er det sandwichpanelelementer. Men noget, der har været vigtigt for os fra starten af, det er, at hvis vi bare havde fokus på at have en bygning, der er effektiv til at producere, det ville ikke passe til vores brand. Så det er derfor, så når man ser det udefra, så er det jo et arkitektonisk, heldigvis, meget smukt byggeri. Så der har været meget fokus på, at selve æstetikken og bygningerne skal passe til det brand, vi har. Så simple elementer, beton, stål og sandwichpanelementer, men pakket ind og brugt på en noget anderledes måde. Det er også derfor, vi blandt andet også har fået nogle priser for arkitektur. Det var det, jeg kunne se, jo. Ja. Og den brændte facade derude, hvad er historien bag den? Hvorfor har man lige præcis valgt en brændt facade? Vi har til vores indgangsparti omkring dørene, hvor vores gæster kommer til at gå rundt, Ja. der har vi brændt noget træ, som vi så bruger til at kan vise og tale omkring, hvordan en tønde ser ud indvendigt. Og den brændte facade, den brændte træoverflade, det er jo noget, som vi kan have brugt til at, kan man sige, at behandle træ, så det holder i længere tid. Så den der blanding af at både kan have noget, der ser smukt ud, men det giver os også muligheden for at tale om faktisk whisky og whiskyproduktion, den sidste del, lagring på fadet, fordi det er faktisk en tynd indvendig, den er hårdt brændt indvendig. Og nu kan man sige, nu snakker vi produktionslinje lidt. Herinde, der er det gulvmaltning, er det det, det hedder? Det hedder gulvmaltning, ja. Ja. Så her skal vi have kornet til at spire, så her skal vi have tør korn gjort vådt, gang i spiringsprocessen, vi så får der skabt sukker, smag og enzymer, som vi skal bruge videre i processen. Og så skal vi ind i det næste. Inden ved siden af, der har Ja. vi vores ovn. Når det er færdigt tørret her, jamen så skal det ind, eller færdigt spiret, så skal det ind ved siden af i ovnene, hvor vi skal have det tørret ned. Skal vi ind og kigge derinde så? Lad os gøre det. Ja. Det er jo så ovne, vi har herinde. Det er herinde, vi tager kornet ned. Ja. Så efter gulvmalken ude, hvor det har en fugtighed på omkring 40, så skal vi have taget fugten ud for at stoppe spiringsprocessen. Og det sker herinde simpelthen bare ved at blæse varm luft igennem, hive fugten ud, og så har vi et lagerfast produkt, så har vi malt, som er klar til mæstning og den videre del af processen. Og så kører det ud nogle små snegle, kan jeg sige. Så er der et sneglesystem rundt Ja. ude i siloer, der står udenfor. Der. Skal vi så derover og kigge? Nu skal vi i hvert fald over i mæstning og se, hvordan vi hiver smag og enzymer og sukker ud af det her. Hvor er vi så hen nu? Jamen, her er vi inde i vores mæskebygning, så det er Ja. her, vi får den kværnede korn til sat noget vand og trækker smag og sukker og enzymer ud herinde. Så det er her, vi gør det. Ja. Men en anden sjov ting i det herinde, faktisk vi står i rummet, for hvis man kigger op, så kan man se, at der er sådan en ståldrage, der kører hele vejen på tværs i bygningen. Og Hvad skal den? Jamen, den skal faktisk ikke bruge i bygningen, men det er faktisk under byggeprocessen, fordi det er jo nogle ret store tanke, vi har herinde. Og dem skal vi kunne få ind og stille de rigtige steder, det rigtige tidspunkt i selve byggeprocessen. Så den ståldrage, den går faktisk herfra, altså ind ved siden af, altså ind til gæringstanker, hvor vi har 8 tanke på, jeg tror det er 32.000 liter, de kan indeholde. Og dem skal vi kunne få det ind, inden bygningen bliver helt lukket. Og de er jo ikke så nemme at håndtere sådan nogle. Ej, det er det her ikke. inde ved siden af. Skal vi ind og se de store tanks så? Lad os gøre det. Så er vi inde i vores gæringrum, hvor Ja. de store tanker er, og det er jo så dem, vi skulle have hjælp til at få ind på det rette tidspunkt, som var en del af byggeplanlægningen. Ja. Men hvis man kigger herind, når vi snakker byggeri, så især vores vindue, det har fyldt meget i snakken og undervejs. Og det er også fordi, for det første, arkitekten ville egentlig gerne have, at der ikke var et vindue. Og det kan jeg godt forstå set udefra, fordi så vil du have en helt lukket facade, som vil være en flot kontrast til den helt åbne glasfacade, vi har i destilleriet. Men når man står heroppe, så også grundlægger vi synes nu, at det var synd, at vi ikke havde muligheden for det her kig ud. Så derfor så fik vi et vindue i, og det ser stadigvæk også pænt ud. Ja, det gør det. Og der er en sprosse i, kan jeg se. Ja, og den har også en sjov historie. Ja. Og det er faktisk, at arkitekten igen ville gerne have, og jeg kan godt forstå det, at sprossen egentlig flugtede gelænderen af trappen, der går ned. Men hvis man flytter sprossen en lille smule til venstre, så den rent faktisk flugter den, så vil arealet af glasset her til højre være så stort, at glasleverandøren ikke vil garantere noget som helst, at det kommer helt skinnet frem. Det vil sige, at garantien vil ryge. Dermed så er vi nødt til at flytte sprossen en lille smule, så vi kommer ned inden for det kvadratmeters glasareal, som leverandøren gerne vil garantere, komme frem i et helt stykke. Så derfor sidder sprossen en lille smule til højre Det er for der, den gelænderen. ligger. Det er der, den ligger. Hvor skal vi hen i produktionslinjen nu, kan vi kalde det det? Nu skal vi ned i det smukkeste rum. Nu skal vi Ja. ned i selve destilleriet, hvor der er masser af kårekæder. Det glæder mig til at se. Ja, det er godt. Det gør jeg.
Nu er vi så inde i vores destilleri, og hvis man sådan kigger rent bygningsmæssigt, så er det jo det æstetiske smukkeste rum, vi har. Ja. Så det er kronjuvelen i vores byggeri. Og her er der også gjort rigtig, rigtig mange tanker i selve byggeriet inde. Som du kan se, så kunne vi jo godt bare have haft blotlæggende stålspær, som vi har over i Maltebygningen. Men der har vi valgt at beklæde det med de her sorte lameller, som man ser rundt. Og der er faktisk lydbalt bagved, så akustikken herinde er også meget behagelig. Du kan mærke, det er meget behageligt. Jo. Meget behagelig ro. Vi har også haft en koncert herinde med Steffen Brandt, fordi det er et smukt rum at være i. Så der er gjort rigtig mange byggemæssige tanker i det her. Så er der også nogle tekniske, det er det æstetiske og rummet i sig selv. Så er der nogle tekniske ting, især med hensyn til, vi destillerer herinde, det vil sige, at vi laver jo alkohol. Det er i lukket rørføring og alt det der, men det er jo stadigvæk alkohol, og alt kan jo teoretisk set ske og gå galt. Ja. Og vi laver det ved, at vi har en direkte gasflamme neden under. Altså lige under dem her? Under her nede i de her betonkammer, der er der en gasbrænder inde under hver af dem. Okay. Og der er jo selvfølgelig med fornuft en masse af krav og retningslinjer, man skal overholde, når du har et sted, hvor du både har en flamme, og du laver alkohol, og du bruger flaskegas, altså LPG, til din kilde. Så der er gjort mange tanker og samarbejde med ATEX-eksperter, hvad kan vi gøre, og faktisk også for, at når du besøger destilleri i Skotland, så er rigtig mange steder, hvor du ikke har din mobiltelefon med ind, på grund af, at du må ikke tage en mobiltelefon med ind i en ATEX-zone. Det er grund af gnister og sådan noget? Der kan være teoretisk set en gnist, hvis nu der er et farligt miljø, hvis der er for høj af alkoholdampe eller et eller andet. Det er vi kommet om ved herude ved, at der sidder mange sniffer rundt omkring i den her bygning, der sørger for at detektere, er der et niveau af alkohol, der ligger på først low level, så kommer der en alarm, eller high level, så lukker den ned til hele, eller er der gas, der ligger på et niveau, der er kritisk. Og så længe at de sidder og detekterer konstant og sikrer, at vi er under, jamen så kan folk godt have mobiltelefon med. Og det er vigtigt for os, fordi vi har en 17-18.000 betalende gæster. Deres billeder på sociale medier, dem vil vi gerne have dem til at dele. Så setup'et er, jamen, hvis vi kommer op på kritisk niveau, det gør vi ikke, men altså, så lukker det ned, og så tager det spændingen alt strøm for alle apparater, der ikke er ATEX-godkendte. Fantastisk. Så det er en byggeteknisk god måde for os, der har gjort det lidt mere fleksibelt at være i dagligdagen. Ja. Og hvad skal vi ind og kigge nu her så, Lasse? Jamen altså det, der sker her hvad sker der over i den næste bygning herovre? Jamen derovre i den næste, der fylder vi på tanke, og så fylder på fade. Ja. Så jeg tænker, for jer er det mest interessante næste at se, det er vores lagerbygninger, hvor tønderne er. Og der er også nogle byggetekniske overvejelser med røgventilation, man lige skal tænke igennem. Det skal vi se. Det skal vi se. Lad os gå til det. Det gør vi. Det er godt. Lasse, hvad er der sket med gulvet her? Jamen det er jo fordi, derinde der bliver det varmt. Ja. Det er der, hvor vi har vores brænder nede under vores potstilles. Direkte ild, det er vigtigt for os. Men når man så har varme derinde, det er jo lukket brandkammer isoleret, så op ved loftet, der bliver det en 400 grader. Men så nede ved gulvet, der bliver det stadigvæk en 250 grader. Og det gør jo, at gulvet, jamen ting, der bliver varmt, det udvider sig. Det er jo ikke noget, der gør noget, det er visuelt, men når gulvet derinde udvider sig, så kan man se til det her epoxy, så skubber det lige og har brækket noget beton af. Der er også god varme på, så. Der er god varme på, og der er jo store kræfter, ja, det er når sådan en betonflade den gerne vil fylde lidt mere, end der var tiltænkt. Vi lukker til igen, så. Lad os gøre det. Hvor ender vi så? Jamen nu er vi i lagerbygningen, og det er der, hvor whiskyen skal ligge i en årrække, inden vi tapper på flaske. Ja. Så man kan også dufte, at der er en fantastisk dejlig duft. Ej, det dufter dejligt. Ja, det gør det. Men det er jo fordi whisky, den fordamper. Så i virkeligheden, så er det jo vores whisky, der kan man sige, bliver tildelt englene, så tager deres andel. Ja. Og i virkeligheden her i Danmark, på grund af de byggeregler, vi har i Danmark, så mister vi måske en lille smule mere, eller det dufter i hvert fald lidt mindre hen, hvis det ikke har været for de danske byggeregler. Det er fair nok, men vi skal have en røgventilation. Og vi har valgt en naturlig røgventilation. Det betyder, at hvis man kigger op i loftet, så kan vi se, har vi bare en åbning, som vi også kender fra staldbygninger. Ja. Og det er simpelthen, fordi hvis nu der skulle gå ind noget herinde, det er meget svært at se vildt til en trætønde, men hvis nu, og som reglen siger, så skal der kunne være en naturlig ventilation, så røgen kan komme ud, så man kommer ind og brandbekæmpe. Yes. Hvis vi har haft det her lukket, så har vi haft en endnu mere intens duft af whisky ind, fordi så har vi ikke haft en ventilation, som vi har nu. Men det er sådan, det er, men det dufter stadig dejligt. Det giver god mening. Ja, det gør det. Og jeg tænker, vi skal næsten slutte af, fordi I skal lige se noget herude. Facaderne. Det er her, jeg har inspirationen fra. Ja. Og vi skal lige have den sidste historie med. Hvorfor er det brændt på indvendig side? Jamen det er brændt, fordi det betyder noget, det giver noget smag. Den sukker, der er naturligt i egetræ, så kan man brænde på forskellige hårdheder. Du kan godt få en tønde, hvor der kun er let brændt. Alle vores tønder er næsten helt hårdt brændt, fordi så får vi den her sødme faktisk fra et egetræ, og medvirkende til at modne vores whisky på den måde. Vi gerne vil have vores whisky. Helt fantastisk. Hårdt brændt indvendigt. Og så er det den her facade der udenpå. Det er så smukt. Vi ses derude. Har du et projekt, som du synes, vi skal følge? Så send os en mail.